hvordan placerer man græskanten på sit telt, for det er faktisk rigtig mange, der spørger om. Og hvis man ellers har den rigtige afstand ned til jorden her, så har man jo typisk alt imellem 7-8 cm, så helt op til 14-15 cm her, fra inden slutningen af teltet og så ned til jorden. Og den måde, man så placerer græskanten på, det er jo en indvendig græskant her, det er, at vi har den sådan i en nogenlunde 90 graders vinkel ned mod jorden her, og så går den ellers indad i teltet her. Og man så har en præsending nedenunder, eller hvad man har, det kan man selvfølgelig selv om, eller man har vores ground cover. Men den måde, man placerer græskanten i hvert fald, det er, at man har den her 90 graders vinkel ned her, så man er sikker på, at hvis der nu kommer vand, jamen så render det ned under, græskanten og ind under her. Og derfor så er det selvfølgelig en god idé at have en præsending oven på græskanten her, så man er sikker på, at man ikke får vådt ind i teltet, fordi at, når man ellers leder det ind under græskanten og ned under præsendingen, som man typisk ligger her ovenover præsendingen op hen her, og så er man sikker på, at vandet kommer ned under præsendingen, og dermed så er man ikke vand op ind i teltet. Så græskanten ned og så ind i teltet her, og så har man faktisk gjort, hvad man nu kan, for at man ikke får vand ind i sit telt.